Hej alle sammen og velkommen. Det her det er sådan en lille bitte battleground video inde i WoW, som jeg simpelthen har en af mine gode venner, som hedder Rasmus med. Rasmus? Ja, hej. Hej hej. Det er simpelthen ham der hunteren, som jeg kigger på lige nu. Og jeg er så simpelthen inde på min rogue, som jeg... Den er ikke helt vildt godt gear, men altså, den er alligevel meget sjov at spille på faktisk. Så... Oh yeah. Jeg har en rimelig god fire mage. Ej, hvor træls. Puha. Der. Det skal være den der. Og ham tager vi så ikke, nej. Øj, de har en dårlig en. Han Jeg har er... set med. Han har lidt liv. Sådan. Smirte. 42, okay. Vild kæresbål. Jeg tror bare jeg løber nu. Det er ikke så godt det her, hvis jeg... Og vi skal lige passe på flagkøren, så han ikke kan. Nej, det var måske en god en. Hvor er han? Jeg tager fladen. Du tager flad, så... Nej, han har 269 k. Flagkøren? Nej, altså... Ham der... Nej. Munken. Nå. Han er sikkert lige kommet op i level 5 eller sådan noget. Ja. Ham der, han skal... Så, we go. Ej, hvor irriterende han hele tiden. Nej. Der. Ej, det er pinligt, men jeg er ikke engang kommet med et højt krit nu. Der er ham der. Wow, flagkøren, han er jo ikke engang ude af vores base nu. Nej, lol. Han er kun i... Går du efter ham? Jo, men det gør jeg lige om det. Jeg skal bare lige... Jeg kan death knight her. Ja, det kan faktisk være, at jeg kan tage ham. Ja, du har bedre gear end ham i hvert fald. Meget bedre gear. Hvis står jeg og farmer dem? Ja, jeg tror godt lige, at jeg kan få ham. Hvis jeg lige... Men jeg går over i hvert fald for ham nu. Ja. Og gå nu buff af. Ja, jeg er på ham. Yes, jeg går over med. Yes. Og jeg har en woke på mig, Han er væk. Og jeg er virkelig dårlig til at spille Rogue lige pt, fordi jeg har ikke så godt gear. Stop. Så får du den der bare igen. Uff. Stop. Ja, jeg kapper nu. Ej, det kan ikke være bekendt, at han bare lige tager den der heal. Ja. Puha. Perfekt. Og nice, du lige kappet. Vi har bare den sindssygeste warp på vores team. Og han dør også lige om lidt, så det er ikke så godt. Jeg kan ikke rigtig hjælpe. Jeg prøver. Fuck it. Og hvorfor trykker jeg lige den spil ind? Firet. Men vi er alle sammen inde i midten. Sgu det. Ja, okay. Og stop det. Der. Jeg går på deres healer. Yes. Jeg kommer bagefter. Jeg går på Thomas. Han død. Det var en dårlig. Han er 500k, men hans hjelm er dårlig. Og der kom... Kapper du flad igen, eller... Ja. Jeg har nemlig valgt det der talent fra, hvor man bester speed, fordi den er ikke... Ja. Jeg er i hvert fald ikke god til at bruge den.
Og de har en warrior, der har taget. Ja. Kom. Nej. Stop. Og de har en rimelig god healer, men jeg prøver lige at se, om jeg lige kan få stunnet ham. Stun igen. Kom nu. Oh shit, Lukas, de er en rimelig stor flok. På deres. Ja, ved deres flag carrier. Ja, altså, Og prøv lige at se, om jeg lige kan komme i stedet. Jeg skal nok prøve at se, om jeg lige kan. ja, han går efter mig, tror jeg. Ja, der er sådan en rigtig klam hunter, der går efter mig. Ja, Han er ikke vi er vild også en for rimelig tier. stor gruppe. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan det her, men... Puff. Med hjælp. Jeg mærker ham, da han ikke er død. Jo, det er han er. Hvor er du hen? Jeg klarer mig. Klarer du dig, eller... Ja, jeg klarer mig. Jeg går over for deres flag. Stop. For søren da. Kun... Ej, jeg går bare for... Der, here we go. Firet, fedt mand. Au, stop. Mitol. Jeg tror det er nu. Han er virkelig irriterende. Og han er død nu. Vores team OP. Ja. Virkelig. Okay, go for flag carry. Det er det. Jamen, jeg tror, der er... Nej, han døde. Han døde ham, der der var er deroppe. der er en mage her. Er der en mage? Kan du godt nakke ham en lås solo, eller? Ej, der er også en rogue. Oh my god, man. Og jeg skal nok prøve at se, om jeg lige kan skynde mig lidt og prøve at se, om jeg kan få det flag carry lidt hurtigt. Det skal gå stærkt, fordi så dør jeg. Tror du, at du dør, hvis det er det? Ja, det tror jeg godt. Oh my god. Ja, der er også en hunter. Det klarer jeg ikke. Ja, det var. Jeg løber ind. Ja, det... Scheisse. Yes. 0. Okay, så bare prøv at sige ham på en eller anden måde. Prøver sådan lige så stille. Ja, jeg er lige sådan, jeg tror ikke, jeg kan nå det op, så jeg er sappet. Goddammit. Nej, jeg dør. Ja. Nej. 1-1, det er også okay. Ja. Det går nok jo. Men han er også rimelig vanvittig ham der. Men vi har nogle rimelig sindssyge på vores team. Ja. Det er faktisk... Og der er nogen der er døde, men... Vi har godt nok også nogle vanvittige nogen på vores team, vil jeg da sige. Det skal nok gå jo. Men hvor er du henne? Jeg står på hånd og farmer dem. Står du farmer vi dem bare, eller hvad? Ja, jeg farmer dem. Chill. Deathwing. Deathwing er i BG'en. Hardcore. Ja. Det er okay vildt. Prøv at se. Det er så mærkeligt, der er sådan nogle dvæve inde i de der træstammer der. Det er vildt mærkeligt. Ja, det giver ingen mening. Og det er dvæve 100%. Virkelig. Jeg ved ikke, om det er noget, Blizzard har lavet for sjov, eller om det faktisk bare er et bug. Ej, jeg tror det er noget, Blizzard har lavet for sjov. Hvad er meningen med det, altså? Ja, jeg ved ikke. En eller anden myte måske, jeg ved det ikke. Ham der skal dø. Det skal være hurtigt. Synes, vi har nogle paladins, der skader rigtig meget.
Og den er rigtig god. Ham løber lige væk fra. Jeg skal bare lige få ham væk fra vores flag carry. Farvel. Der og der. Here we go. Og så når jeg jeg smutter bare, det er okay. Liv. Heal. Er vores flag carry mand. død? Der var en warrior, der missede min shockwave. Man. Jeg troede jeg var stealth. Hvad er det der? Det var ikke godt. Så løber vi. Oh my god, de får kappet. Ja, fordi der er nogen, der bare står og farmer dem, det er ikke så godt. Jamen det gjorde jeg faktisk. Ja, det så jeg godt. Men får de cap? Ja, de får sgu en cap. Det er ikke godt. Oh my god, jeg kunne akkurat ikke nå at sige ham desværre. Nej, okay. Jeg var så tæt på, mand. Ja, det er okay, Rasmus. It's okay. Let's go. Jeg prøver lige at se, om jeg kan kappe den anden gang. Yes. Ham der, vi har to, der er tre, der er rigtig gode. Vi har ham der, han er rimelig god. Ham der. Ja, vi har faktisk tre, der er rimelig gode. Og så er du også rimelig god. Altså, jeg suck på mit rogue. Men så er god som nogle af mine andre mænd. Og ham der, han skal bare mærke smirte nu. Det da. Bare ikke af mig. Ja. Det skal ham der. Ja, der er sådan en betting der rigtig gerne vil have mig på. Ja, det kan jeg se. Og der er sådan en woke. Yes. Men den er roken dårligt gearet. Der kommer også en mage nu. Ja, ham skal jeg nok prøve at se, om jeg lige kan frem på. Man. Men jeg får heals. Jeg er til damage. Die, bitch. Ej, jeg kan lige akkurat ikke få ham. Jo, der fik han. Super. Eller der fik I ham. Bare lige lidt tættere på. Jeg skal bare lige få ham. Yes. Oh my god, der er sådan en klam hånd, der går væk med dig, mand. Dræber han dig? Ja, måske. Han er ikke sådan... Oh my god, mand. Jeg prøver lige at få stunner. Nej, jeg fik heal. Hvor dejligt, mand. Jeg fik sådan et 400 code heal. Perfekt. Jeg tror, jeg kunne kappe nu. 6 hit på min dårlige rogue. Jeg har nemlig ikke prideful endnu. 2-2. Det er okay, men det var lidt dårligt, at de fik cap 2 gange træk, men det er okay. Og der er en heroppe, så jeg. Mener i hvert fald. Så. Er der en deroppe? Han vil gerne have flad. Er det en rogue? Nej, det er en mage. Ja. Og så jeg lige kan få nuke ham lidt ned. Men han absorber der helt vildt meget. Får jeg sådan en pyroblast ind på mig nu. Nice. Nice. Ej, hvor er dum. Ja. Oj, de har fået flad. Damn. Ja, hallo, jeg overgår ikke tabe nu, så vi skal lige sørge for, at de ikke kæmper. Ej, det overgår jeg da heller ikke. Jeg vil da helst gerne vinde. Men ham der, Kara der, han er rimelig god. Tror jeg i hvert fald. Prøv at løje vores team, altså det er overhovedet ikke fortjent, hvis de vinder. Au. Ham der gør altså smirte. Ham skal jeg lige prøve at se, om jeg lige kan. Ej, det kan jeg ikke.
Think I die. Ja. Han skal dø nu. Jeg har sådan en rigtig god restoration drift. Det er helt sejt. Ja, jeg går efter deres flag carrier. Oh my god, man. Og hvor flag carrier dør? Ja, jeg ved godt. Det er okay. Det er okay. Nej, han døde ikke. Men der er sikkert rigtig mange op ved ham. Og han kan ikke rigtig gøre noget. Jamen, jeg er klar til at tage flad, hvis det er. Super. Ja, tag flad. Og vi kommer styrtende op. Og deres flag carrier, han dør nu, tror jeg. Ja. I think. Der er en lille ting efter mig. Seriøst, der er bare mange op, men jeg er bare bange for, at der ikke er nogen, der kan beskytte mig. Jeg ved ikke rigtig, hvor deres team er henne. Er de oppe i... Kan vi gå? Stun. Ja, vi fik ham. Så er der en rogue, der har taget deres flag. Ja. Flag. Oh my god, man. Der er bare mange derovre i hårdt. Han har nogen til at beskytte sig. Ja. Eller, jeg skal bare blive firet, det er også okay. Der er en firer der. Men der er vel ikke nogen, der går på dig, vel? Nej, jeg er fri. Jeg går ind i basen nu. Ja, vi går ham nu. Jeg kan bare se, han runner ud i siden, man. Ja, han bruger speed. Han bruger sit sprint. Og han dør. Ej, hvad? Ja, kom, tag det. Ja, godt. Nej. Hvor er det til grin, hvis de vinder mig for det der? Jamen, der er ikke nogen op med mig nu. Jeg har en healer med mig. Jeg har dødt med mig. Ja, jeg tog det. Ja. Yep. Og så vinder vi. Ej, hvor beautiful. Vores team, ikke? Prøv lige at overveje deres kills. Ja. Gode. Men skal vi ikke bare sige, det var det for den her video her. Og husk at subscribe og like, hvis I nu har lyst. Ja. Og så skal vi selvfølgelig den næste video. Hej.